taget en, der viste de resultater, jeg fik i går. Jeg kan godt lide sin brystnap. Jeg kan også godt lide. Jeg siger det bare. Man må ikke sige det, men jeg siger det. Og Jeg tror ikke. Ja, man må ikke sige det. Og det er forbudt. Men jeg siger det på dag ind og dag ud. Måske. Og sådan er det bare. Jeg elsker Martin Brygmann. Er vi stadig bare? Det er fordi, vi har en YouTube-kanal. Men kan vi ikke snakke lidt om Mads Mikkelsen? Jeg tror, at vi ødelægger det hele. Vi ødelægger det hele. Ja, det har ødelagt hele stemningen. den her. Det har ødelagt stemningen. I får den her igen. Jeg tror, I skal stoppe med at snakke. Men vi er Ja, nu skal vi snakke om noget andet. Vi skal snakke om noget andet. jeg sætter min hat, Som jeg vil. Så kan man sige, at den eneste modgift er at sige, at jeg hader Martin Brygmann. Jeg kan bare sige, at jeg elsker Martin. Jeg siger bare, at hans musik... Jeg elsker ikke Martin Brygmann, men hans musik er simpelthen virkelig god. Jeg kan heller ikke lide Martin Brygmann. Jeg hader Martin Brygmann, men jeg elsker. Jeg har aflyst Martin Brygmann. Jeg har aflyst Martin Jeg har Brygmann. også aflyst ham. Og Men det er ærgerligt. Men har du set under en brune punktum? Fordi jeg synes bare... Og det har ikke noget med ham at gøre, men det er noget med... Du ved, hvad det har med noget. det er fucking ærgerligt, mand. Det er ærgerligt. Det er så pisseærgerligt. Der er noget, der hedder cancel-trappen. Jeg tror, vi bliver nødt til at stoppe nu. Ja, god beslutning. Ja.